Jeg hedder Philip Knudsen og er 17 år gammel. Jeg bor kærk på eliteplan og er på landsholdet på både sprint og maraton. Lige nu der har jeg lige haft kørt cyclos, og nu har jeg så sat tryk i bælterne, og så skal jeg til at ud og træne. Jeg bruger kartsted i dag til som min vægttræning. Jeg har før i tiden lavet traditionel vægttræning, og nu er jeg så gået over til kartsted, hvilket har gjort, at jeg sparer en hel del tid og har meget mere repetition. Jeg kan se en tydelig forskel på min formkurve i år. Jeg er blevet væsentligt stærkere, efter jeg begyndte på kartsted. Jeg har fået et meget bedre, altså et mere hårdt tag i vandet. Altså når jeg sætter min pagaj i vandet, jeg rykker min båd meget mere. Så det, jeg kan mærke på den måde, at jeg er blevet væsentligt stærkere. I starten af sæsonen vandt jeg en World Cup sølvmedalje på maratondistancen. Og så har jeg rodet DM sprint, hvor at jeg fik 2 sølvmedaljer og en bronzemedalje. Og er så blevet udtaget til Olympic Hopes. Når jeg har rodet løb, har jeg så været op og køre en fuld cykel. Hvilket har gjort, at når jeg kommer til nogle af de sidste dage, har jeg været meget mere frisk. Og kunne yde stadig mit bedste, som jeg har kunnet på nogle af de første dage. Jeg kan 100% anbefale kartsu. Det er hårdt. Det er godt, men hårdt.